Da jeg var ung i Grenaa, var der ikke så meget at gøre, når vi havde fri fra skolen. Jeg kom fra oplandet, fra Fjellerup. Alene det at få et ordentligt sted at bo i Grenaa var svært. Der var heller ikke så mange uddannelser at vælge imellem. Når jeg ser på Grenaa i dag, bliver jeg glad. Det gamle dampvæveri bliver nu til ungdomsboliger. Viden Djurs Grenaa Gymnasium udvider, og vi har lige indviet en ny social- og sundhedsskole. Byggekranerne er op for de unge, for Norddjurs Kommune skal være en kommune for unge. Jeg mener, at unge skal have lov at være unge og folde sig ud. Jeg mener selvfølgelig, at unge skal få sig en uddannelse, passe deres arbejde, holde sig fra stof og kriminalitet, og så i øvrigt passe godt på hinanden, også i nattelivet. Vi skal som kommune selvfølgelig stille op for jer unge, så I kan få en uddannelse, en læreplads og have et sikkerhedsnet, så vi får jer alle i gang. Men vi skal mere. Uden for skolen og arbejdspladsen skal ungdomslivet kunne leves. Det er derfor, vi nu vil indrette den gamle arrest til et sted, hvor unge kan mødes, skabe fælles aktiviteter, høre musik, måske spille skak, eller bare snakke lidt inden bussen kører ud af byen og hjem af. Da vores ungdomsråd krævede, at kommunen fik en ungdomspolitik, sagde vi ja tak med det samme. Og sådan skal det være. Vi skal have ja-hatten på. Men det vender så også den anden vej. Vi har forventninger til jer, at I engagerer jer, blander jer, stiller op og stiller krav. Der behøver ikke være langt fra idé til virkelighed.